Engholmene, som er beliggende tæt på City og nabo til Vesterbro, er det sidste område langs Københavns Havn, der fuldender den store udvikling, havnen har gennemgået. Engholmene består af 6 boligøer. Kærholm, Myrholm, Lyngholm, Sivholm, Nobelholm og Tangholm. Hver ø er sin egen, men alligevel forankret via kanaler i forskellige størrelser, hyggelige broer og smukke gennemgående kajpromenader. Det skaber både fred i sjæl og krop og masser af maritim atmosfære lige uden for hoveddøren. På Engholmene kommer boligerne til at ligge sammen med hyggelige restauranter og caféer. Etableringen af 2 nye lystbådehavne og integrerede daginstitutioner samt gode dagligvarebutikker vil fuldende området som en by i byen. Blandingen af lejligheder, byhuse og penthouseboliger vil være med til at sikre området diversitet, for det er erfaringsmæssigt i mangfoldigheden, at det bedste og mest levende lokalmiljø skabes. Engholmene ligger i centrum af byen, nær det pulserende Vesterbro og City, tæt på de mange attraktioner og oplevelser i centrum af København. Men samtidig ligger Engholmene lige ved havnen med alle dens rekreative kvaliteter. Hvis du har nogle spørgsmål eller gerne vil have en personlig fremvisning, så kontakt os på engholmene.dk.